lørdag i februar 2015 rammer terroren Danmark. En 22-årig skyder mod et debatmøde om ytringsfrihed. En deltager bliver koldblodigt dræbt. Flere politifolk bliver såret. Senere samme aften angriber den 22-årige en synagoge. Han dræber en sikkerhedsvagt og sårer flere betjente. We have breaking news on the terror front. A suspected gunman is dead in Copenhagen. Det som terror jo er, det er jo radikaliserede eller kriminelle mennesker, som ønsker at skabe en frygt i befolkningen. Siden terrorangrebet i USA 11. september 2001 har også Europa oplevet en række terrorangreb. Metoderne har været forskellige. Bomber i metro og tog. Angreb på fodboldstadion og caféer. Lastbiler, der mejer mennesker ned. Men resultatet er det samme. Døde og lemlæstede i massevis. Når terroren truer, må samfundet forsvare sig. Derfor har Folketinget vedtaget en række love, der skal hjælpe politiet med at forhindre nye terrorangreb og skabe tryghed. Men kritikerne siger, at de nye love indskrænker grundlæggende rettigheder, som ytringsfrihed, retten til privatliv og retten til at bevæge sig frit. Rettigheder, som enhver borger har i en retsstat som den danske. Et eller andet sted gør man jo terroristerne en tjeneste. Det er jo netop det, de kæmper imod. Det er vores frihedsrettigheder. Så når vi går ind og indskrænker dem, så gør vi jo præcis det, terroristerne de gerne vil have. Jeg synes ikke, det går godt for retsstaten. Retsstaten er fundamentet for vores demokrati. At leve i en retsstat betyder, at alle er lige for loven, og at den enkelte borgers rettigheder respekteres. Frihedsrettighederne er under pres i hele verden i virkeligheden. En af grundene til det er truslen for terror, som siden 11. september jo har medført, at man har indført en række terrorpakker og begrænsninger af klassiske frihedsrettigheder, som man ikke havde forestillet sig, at man ville indføre i et land som Danmark. At fordi vi står over for nogle nye samfundsmæssige udfordringer, især i kraft af den radikale islamisme, så risikerer vi at sætte en række frihedsgrader over styr. Og det tror jeg desværre først, man opdager lidt for sent. Altså, når noget er sat over styr. Her på Christiansborg, som i dag er terrorsikret med store sten, har politikerne siden 2001 vedtaget en lang række love mod terror. For eksempel er ytringsfriheden blevet begrænset. Myndighederne har også fået flere muligheder for at overvåge befolkningen. Og så har politiet fået mulighed for at forbyde folk at rejse ud af landet, hvis der er mistanke om terror og radikalisering. Kritikerne mener, at disse love sætter frihedsrettighederne og dermed retsstaten under pres. Også demokratiske regeringer har en tendens til at overreagere på terror, når det gælder begrænsning af ytringsfrihed og forskellige andre indgreb i samfundet, overvågning og den slags, fordi terror er ikke noget, vi kan kontrollere. Police say the man is the prime suspect behind two attacks. Ytringsfrihed er en forudsætning for et demokratisk samfund og er med til at definere en retsstat. Ytringsfrihed betyder, at alle har ret til at udtrykke deres mening i skrift, tale, i billeder og i lyd. I et demokrati som Danmark, så betyder ytringsfrihed, at vi har mulighed for at kritisere vores politikere, at vi kan debattere forskellige politiske emner. Man må gerne udtrykke sig ved at kaste lagkager mod plakater af politikere, men man må ikke kaste med lagkager på politikerne. Det skal ikke være sådan, at magtmonopolet eller statsmagten fortæller, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert at mene og synes. For mig er ytringsfrihed noget af det mest centrale, vi har, og allermest grundlæggende.
Er det ikke på tide, at vi siger nok er nok? Er det ikke på tide, at vi tager et standpunkt? I et frit og demokratisk samfund, så er ytringsfriheden en af de allervigtigste værdier, vi har, og egentlig virkelig skal værne om. Vi kan sådan set sige, hvad vi vil. Det er der ikke nogen, der kan stoppe os i. Men ytringsfriheden er ikke absolut. Det vil sige, at der er altså stadig nogle bestemmelser, for eksempel i vores straffelov, der gør, at du kan blive straffet for de ting, du har valgt at sige. Det kan for eksempel være, hvis man, når det gælder terrorisme, hvis man jubler på sin Facebook-side over et terrorangreb, jamen det kan man rent faktisk komme i fængsel for. Politikerne har sat grænser for, hvad man må ytre offentligt. For eksempel må man ikke hylde terrorhandlinger. Men kritikerne siger, at man med den lov kan straffe personer, blot fordi de har en holdning, som er uacceptabel for det store flertal i befolkningen. Det åbenlyse problem, som terror er, som vi alle sammen ønsker at bekæmpe, er det den måde at angribe det på, at man lægger låg på snak om det? Eller er det vigtigt for os i et demokratisk samfund også at kunne følge med i, hvad der sker, og have fokus på, hvem der mener hvad, og kunne tage debatten med de mennesker, som måske udtrykker sig på en måde, som vi ikke kan forstå, og som synes at give udtryk for, at det er en god ting, det der sker. Og den debat skal vi jo have, før vi kan komme det til livs. Er det ikke det, det betyder, når en hver muslim, der drager herfra til Syrien, for at forsvare de forsvarsløse, eller for at udføre nødhjælp, eller for at deltage i dagarbejde dernede, bliver kaldt en terrorist og en sikkerhedstrussel imod landets sikkerhed. I 2017 blev en yngre mand idømt 5 måneders fængsel samt betinget udvisning. Han havde på Facebook linket til en artikel om terrorangrebet på satirebladet Charlie Hebdo i Paris, hvor 12 mennesker blev dræbt. Han forsynede linket med en glad smiley. For det skal han nu i fængsel. Det har hele tiden været strafbart at opfordre til terror. Men her taler vi altså om den situation, hvor du blot udtrykker støtte til en terrorhandling, som måske allerede er blevet begået. Så det er altså strafbart. Begrundelsen for det er, at man har ønsket at slå ned på, hvad man kan kalde sådan terrorpropaganda. Du har ikke selv gjort noget, du har delt en eller anden holdning på Facebook. Så er vi henne der, hvor vi siger, nå, men du har en så ekstrem holdning, at du skal straffes for det. Og så begynder vi at være sendt i det samme tankegrundlag, som det, man i virkeligheden vil bekæmpe. Og det, der er nogle, det er problematisk. Så længe det er en terrororganisation, der er på en officiel liste over terrororganisationer, så mener jeg, at der klart ligger i støtten til dem, ligger der også en støtte til deres terrorhandlinger. Og det mener jeg er fint, at man bliver straffet for det, fordi jeg mener, at når man støtter dem, så støtter man også vold. Det tror jeg umiddelbart ikke, jeg vil mene, at man skal gå ind og straffe folk for, at de har trykket like på Facebook, også fordi det er sådan en så distanceret forhold til ting. Altså fordi, at der er en, der går ind og liker et eller andet helt forfærdeligt terrorangreb, så betyder det ikke nødvendigvis, at vedkommende også allerede ved at lyne selvmordsvesten op og tage afsted. Det var her i Østre Landsret, at den unge mand, der havde sat en smiley, fik 5 måneders fængsel. Hans forsvarsadvokat siger, man skal tænke over, hvad det er, man liker. Man skal tænke over, hvad det er, man kommenterer, og man skal tænke over, hvordan det kan blive opfattet, det man gør. Hvis man altså har et meget forfærdeligt ting, som man så videresender på sin Facebook og giver det en smiley med på vejen, det kan man jo have ment mange forskellige ting med. Det kan være indforstået mellem vennerne, hvad man mener, det kan referere til noget, som er helt harmløst. Men hvordan bliver det opfattet udadtil? Og man skal altså passe på med sin brug af det her, fordi at man jo altså har vist med de her domme, at man slår fra samfundets side hårdt ned, hvis det er noget, som vi ikke vil have. Ytringer kan koste fængsel, men også menneskeliv. Vi så det ved mødet om ytringsfrihed i Krudttønden i København. Og vi så det i Paris på Charlie Hebdo, hvor 12 tegnere og journalister blev dræbt af 2 terrorister. Og i Danmark findes en journalist, der er nødt til at gå med livvagter døgnet rundt. Det gør jeg, fordi jeg er havnet på Al-Qaida og Islamisk Stats dødslister.
De har udarbejdet nogle dødslister over personer, som de mener har krænket profeten Mohammed, og de har distribueret dem som sådan nogle plakater, altså som most wanted. Og på den liste stod for eksempel chefredaktøren for Charlie Hebdo, Sharp, som var en bekendt af mig, som blev myrdet i 2015. Og efter det så genoffentliggjorde man den liste, hvor man så havde streget hans ansigt ud. Der er en 10-12 mennesker på den liste, og jeg har været så uheldig at havne på den, og det er grunden til, at jeg har behov for den beskyttelse, som jeg nu har. Flemming Rose var redaktør på avisen Jyllandsposten i 2005, da avisen trykte 12 tegninger af profeten Muhammed. Det har medført, at han i dag må beskyttes i døgndrift. Alligevel mener Flemming Rose, at dommen, som den unge mand fik for sin smiley til massakren på Charlie Hebdo, er forkert. Hvis vi begynder at kriminalisere for mange ytringer, så får vi også sværere ved at bearbejde de holdninger, der ligger bag. Der er garanteret ganske mange mennesker, i hvert fald en del mennesker, som tænker på samme måde som den unge mand, du nævner. Men hvis de med unge mennesker, som tænker det samme, aldrig nogensinde bliver præsenteret for gode argumenter for, hvorfor det er dumt at gøre sådan noget, men kun bliver mødt af et retssystem og en straf, så er mange af dem ofte tænke, jamen det er jo fordi, det er en konspiration imod os, ikke? Så vi har nok fat i noget rigtigt i virkeligheden, når det er nødvendigt at kriminalisere de holdninger, vi giver udtryk for. Efter at loven om billigelse af terror blev skærpet, har det danske retssystem afsagt en række domme. Blandt andet over for folk, der på sociale medier har billiget terrorangrebet i Norge, der blev begået af en højere radikal ekstremist, og over andre, der har ytret sig positivt om angrebet på Krudtsønden. Jamen, konsekvensen kan jo blive, at man bliver mere og mere tilbageholdende med at komme med de ytringer, man har på hjertet. Og det kan der være nogen, der synes er godt, fordi så slipper vi for at høre på det. Men det kan jo også betyde, at vi som samfund slet ikke bliver klar over, hvad der rører sig, og slet ikke kan tage debatten med folk, der måske mener noget andet end os, og slet ikke komme anderledes synspunkter i møde og få det frem i offentligheden. Mine kære brødre fra Danmark. For at dæmme op for terror har Folketinget besluttet, at man kan forbyde udenlandske forkyndere at rejse ind i Danmark, hvis de er kendt for at være udemokratiske, hadefulde og radikale. Loven kaldes også imamloven. Vi er imod imamlovgivningen, fordi så mener vi, at der skal være meget, meget udstrakt frihed til at ytre sin tro. Og det skal der være for alle religioner. Der er ikke frihed til at gøre noget ulovligt, men der er frihed til at ytre sin tro. Også en tro, som man ikke sympatiserer med eller forstår. Som led i imamloven er der indført nogle regler i udlændingeloven, som gør, at man i virkeligheden kan lave sådan en liste over religiøse prædikanter, hadprædikanter, som man kalder det, der har et indrejseforbud i Danmark, fordi at de har udtalt sig på en måde, som ville være strafbar i Danmark. Men det kan også være, at de har udtalt sig imod sådan demokratiske værdier. Det kan også være nok til at komme på den liste. Mohammed Essa driver 2 bagelsbutikker i København. I flere år har han også været tilknyttet islamisk trossamfund. Der er en imam, som kommer fra England herop, og så begynder at prædike om jihadekrig imod det vantro, imod det... Og så lige sidder der 10 unge mænd på 16-17 år, som synes, at det er rigtig godt, og nu skal vi kæmpe imod det vantro, og så rejser der til Syrien, og så lige pludselig... Så har vi allerede skabt nogle monstre på et eller andet måde. Imamloven, når man kalder det imamloven, er det godt? Ja, det er godt. Er det skidt? Ja, det er skidt. Men en mønt har 2 forskellige sider. Den har ikke en side. Men igen, det samme med Johnny Hansen fra dansk nazister. Når han står og prædiker sig til grejer, kan han nogle bestemt unge mennesker. Det samme som
LTF, det samme som AK81, Hells Angels, så kan man tiltrække de unge mennesker på det forkerte retlinje. Kritikere i imamloven mener, at der er tale om forskelsbehandling mellem politik og religion. For er de radikale religiøse forkyndere farligere end de, der hylder ideologier som nazismen? Mennesker med ekstreme holdninger, de skal mødes med modstand på argumenter. At hvis der er nogle synspunkter, som er helt langt fra det demokratiske samfund, så bliver de borgere ikke mere demokratiske af, at vi forbyder nogen at prædike eller tale for dem. Vi skal som udgangspunkt kunne sørge for, at mennesker med forskellige holdninger må komme ind i Danmark og fortælle om de her holdninger, så længe de ikke er opfordret til vold. Og at man har vilde, vanvittige holdninger, det er ikke et argument for, at man ikke skulle måtte tale i Danmark. Siden 11. september 2001 har Danmark deltaget i den internationale krig mod terror. Senest har danske soldater i Syrien og Irak deltaget i krigen mod Islamisk Stat, en terrorbevægelse, der også truer sikkerheden i Danmark. Det, som terror jo i udgangspunktet er, det er jo radikaliserede eller kriminelle mennesker, som ønsker at skabe en frygt i befolkningen. Enten ved at bruge dem selv som virkemiddel, eller ved at placere bomber eller andre ting, som rammer flest muligt. De danske myndigheder vurderer, at mindst 135 personer fra Danmark har kæmpet sammen med Islamisk Stat, og at de er en stor sikkerhedstrussel, hvis de vender hjem. Så jeg forstår godt, befolkningen siger, at de her mennesker, de skal jo stoppes, fordi deres afstumpede hjerner må ikke være det, der skal skabe vores nye værdi i samfundet. Det er baggrunden for en ændring af den såkaldte paslov. Loven giver politiet ret til at inddrage et pas, hvis de har mistanke om, at en person vil rejse til for eksempel Syrien og kæmpe. Hvis man har en mistanke om, at der er en person, der vil rejse ned med sådan et formål, så kan man dels konfiskere passet og dels forbyde den person overhovedet at rejse uden for landets grænser. Samtidig har man så også indført et forbud mod at rejse til bestemte områder i Syrien og Irak, og hvis man så gør det alligevel og kommer hjem, jamen så kan man få en lang fængselsstraf. Det er fair, at man siger, at folk, der har tænkt sig at gå ud direkte og kæmpe mod Danmark og de danske rettigheder, og eksempelvis kæmpe på IS side, det synes jeg er i orden, man tager deres pas. Sådan en lov begrænser borgernes ret til at bevæge sig frit, siger kritikere. Men hvad er vigtigst? Frihed eller sikkerhed? Der er jeg sgu nok så pragmatisk anlagt, som vi socialdemokrater så ofte er, at altså, det er jo en lovgivning, der virker. Altså, der er nogle mennesker, som vil tage til Syrien og kæmpe for Islamisk Stat. Eventuelt mod danske soldater, mod civile, mod demokratiske kræfter. Vi ved, de vil gøre det, og vi har en mulighed for at stoppe det. Det skal vi stoppe. Det giver nogle private og sociale udfordringer i min hverdag. Jeg kan ikke, og det har jeg ikke kun i over et år, gå ind i en bank og hæve min helt egen penge, og jeg kan heller ikke få et kort. Så der er så mange ting, der hører med til det her med, at man har mistet sit pas, eller det, der faktisk beviser, at man er dansk. Den 24-årige dansk-kurdiske Joana Palani er en af dem, der er ramt af pasloven. Hun har flere gange været i Irak og Syrien, hvor hun sammen med kurderne har kæmpet imod Islamisk Stat. Jeg har kæmpet mod Islamisk Stat og Al-Qaida, Jabhat al-Nusra og andre islamiske terrorister i Syrien. Men efter loven blev indført, har de danske myndigheder inddraget hendes pas og givet Joana Palani forbud mod at forlade Danmark. Det er en helt grundlæggende rettighed, at man har ret til selv at bestemme, hvor ens krop befinder sig henne. En fuldstændig grundlæggende rettighed, måske endnu mere grundlæggende end ytringsfriheden og alle mulige andre friheder. I sommeren 2016 overtrådte Joana Palani sit udrejseforbud
og rejste afsted for atter at kæmpe mod Islamisk Stat. For det har hun nu fået 9 måneders fængsel. Det er jo retfærdigt, fordi begrundelsen for, at man har frataget min pas, det er nemlig en beskyldning, mistanke, som ikke er realistisk. Jeg er ingen trussel for Danmark. Så at sammenligne mig med mennesker, der er klar til at ikke bare tage her fra Jensens liv, men også deres børn og børnebørn, det synes jeg er ekstremt, og det synes jeg er meget forkert. Privatlivets fred betyder basalt set, at vi mennesker har behov for at have en privatsfære, hvor offentlige myndigheder, men jo også andre mennesker, ikke kan følge med i alt, hvad vi gør og siger og tænker. Den øgede overvågning på gader og stræder udfordrer princippet om privatlivets fred. Det er jo også mig, når jeg kører med toget. Når jeg tager toget fra Hovedbanegården, bliver jeg fuldt af, jeg ved ikke, hvor mange kameraer. De generer mig, hver gang jeg sætter overvågningskamera. Det gør det helt sikkert. Den øgede overvågning er jo udtryk for, dels at der er en konkret trussel. Det har også noget at gøre med den teknologiske udvikling, at det er nemt, hurtigt at overvåge folk på en måde, som man ikke kunne før. Via smartphones, via brugen af internettet. De senere år har myndighederne fået nye muligheder for at indsamle, dele og bruge oplysninger om borgerne. Ikke blot borgerens fysiske færden, men også hvornår og med hvem hun taler i telefon. Og vi kan se det med nogle af de værktøjer, som politiet har fået på det seneste. Ikke? Vi taler teleovervågningen, vi taler for eksempel nummerpladescanner, vi taler om et rejsekort i dag, som indsamler oplysninger om alle punkter, folk har bevæget sig igennem. Der er rigtig mange systemer, som i dag indsamler komplette datasæt. Det er politiet selvfølgelig glade for. Men jeg tror også bare, at vi skal passe på med ikke bare give de her, hvad kan man sige, et redskab og carte blanche, fordi der er nogle skyggesider af det. Den ukrænkelige zone, der er omkring et individ, som staten ikke har ret til at invadere, den bliver invaderet, og så er du også mindre fri. Så i den forstand, så er overvågning også et ytringsfrihedsproblem. Nemlig, at når vi er derhjemme, så har vi ret til at sige og opføre os sindssygt og tosset, men hvis vi rent faktisk har mistanke om eller ved, at vi bliver overvåget, så ligger det meget, meget store begrænsninger i virkeligheden på vores ret til at være den, vi er. Man kan mærke det, når man går på gaden med alle de kameraer, der er. Jeg tænker personligt meget over også, hvad jeg skriver på sociale medier og andre steder. Jeg tænker meget over, at det kan faktisk måske blive misbrugt en dag. Den globale terrortrussel har ført til mere tv-overvågning af centrale pladser og trafikknudepunkter. Politiet har også fået flere beføjelser, blandt andet til at indhente personoplysninger, for eksempel hos flyselskaber. Politiet kan også indhente mastedata hos teleselskaberne, altså informationer, der afslører, hvor en person og hendes telefon har befundet sig på et givet tidspunkt. Jo, vi bruger det jo i grove kriminelle sager. Et drab eller en terrorhandling, så er det jo foregået på en given placering. Så går vi ind på de steder og siger, jamen her er der sket en grov forbrydelse. Og vi kan se, at her kan vores efterforskning blive understøttet af noget telefontrafik, som har været der. Så skal vi gå til retten og overfor en dommer tydeliggøre, hvorfor er det, politiet skal bruge det her materiale. Men det, der er interessant for politiet, det er jo at holde de bevægelser op, der er på de personer, der har været i området, i forhold til deres øvrige spor. Og det vil sige, at selvom vi går ind og kigger på rigtig mange indledningsvis, så der, hvor vi kommer til at arbejde, dem vi kommer til at arbejde med, det er de få, som passer ind med de øvrige ting, som ligger i politiets efterforskning. Alle de andre,
De informationer, vi har der, er jo ikke nogen information, vi nogensinde kommer til at bruge aktivt. De har bare været med til at udelukke og indkredse de alvorlige personer. Gamle dage, der kunne politiet måske godt stå på en vej og kigge på, hvad for nogle biler, der kørte forbi. Jamen, i dag der har de bare sat nogle kameraer op, der automatisk gør det, sender dataen ind i en stor central database. På en stilfærdig villavej sidder Christian Panton. Han er IT-aktivist og skeptisk over for myndighedernes muligheder for at kunne opsamle data om borgerne. Når vi er ude at rejse, vores oplysning omkring, hvad for nogle måltider, vi har fået ombord, altså noget, bliver sendt ind til politiets efterretningstjeneste, vores pas, når det bliver scannet i lufthavnen osv., bliver også opsamlet. Så vi har sådan en ophobning af data, som sker centralt. Så bliver det også et meget, meget større mål for alle mulige aktører. Og de aktører, det kan fx være kriminelle, det kan være hackere, det kan være aktivister, der måske gerne vil eksponere et eller andet, men det kan også være politikere, der givet en eller anden politisk situation, nu vil begynde på at bruge den her slags data mere offensivt. Og så ligger dataen der allerede, den ligger der latent og klar til at bruge, til man kan bruge den til nye formål. Og det er den her form for centralisering og aggregering og samling af data på nogle enkelte knudepunkter, som jeg mener er rigtig farlige. Der er de kameraer, der sidder på motorvejen. Det her det er ude ved DTU i Lyngby. Der sidder så et kamera per vejbane her. Nogle af vores store indfaldsveje er der måske flere hundrede tusind, der kommer dagligt. Og det kan godt være, at vores nummerpladescanner ser de der flere hundrede tusind. Men det, der er interessant for os, det er de tre eller fire eller fem biler, som vi kender fra vores efterforskning på anden vis. Altså, at der er noget, hvor vores vidneafhøring har ført til det. Der kan være noget fra vores telefonaflytning eller noget, der har ført til nogle personer, som siger, at de her har bevæget sig helt nøjagtigt på samme måde som den hændelse, en terrorhændelse eksempelvis. Så er den interessant for politiet. Men alle de andre, kan man sige, som ligger derinde, de data på dem, de forsvinder jo lige så snart, at de ikke er aktive i efterforskningen længere. Kritikerne af dataovervågning frygter, at de indsamlede informationer falder i de forkerte hænder, eller kan blive misbrugt af myndighederne. Jeg kan godt se elementet i det, hvis man i forvejen har en eller anden mistanke, at man så har nogle potente værktøjer, hvor man kan følge den enkelte person. Men er vi ude i en situation, hvor man siger, jamen, vi gør det her for alle borgere i Danmark, så synes jeg, at vi sætter alle danskere under mistanke og udsætter dem for en fare ved, at vi har indsamlet alle deres data, som senere kan blive misbrugt imod dem selv. For det første tvivler jeg rigtig meget på, at masseovervågning hjælper os til at bekæmpe sådan noget som terrorhandlinger. Det har jeg ikke set noget bevis for nogensinde, at det gør. Jeg synes, at det er et meget stort problem, at vi har opbygget et så stort masseovervågningssystem, som vi har i dag, fordi det kan blive misbrugt. Det er ikke, fordi vi skal male fanden på væggen, men vi ved ikke, hvordan verden ser ud om 50 eller 100 år, og vi ved ikke, hvilke kræfter det er, der vil på et tidspunkt vil gå ind og kunne bruge det her masseovervågningssystem imod os. Det er ikke nogen andres opgave at holde øje med, hvilke gader jeg færdes på, hvor jeg handler, hvem jeg mødes med, fordi det hører mit privatliv til. På den ene side er det ekstremt vigtigt, at man er på vagt over for terrortruslen, og at myndighederne har nogle redskaber. På den anden side er det også vigtigt at se tingene i perspektiv. Frygten for terror har på få år ændret vores adfærd. For ikke så længe siden kunne man gå ombord på et fly, når man havde vist sit pas og sin billet. Nu er reglerne skærpet. I dag forekommer sikkerhedskontrollen ganske naturligt. Hvad sker der med os og med samfundet, når regler og love skærpes, og myndighederne får nye beføjelser, der begrænser ytringer og handlinger, vi frygter? Der er selvfølgelig også en risiko for, at hele vores politiske kultur bliver ændret sådan, at vi ikke længere lægger så stor vægt på frihedsrettigheder, som vi gjorde tidligere, og at vi ikke længere
synes, det er så vigtigt at være på vagt. Og på den måde kan man sige, hvor karakteren af vores samfund kan risikere at ændre sig. Vi har talt her i dag om imamloven. Vi har fået terrorpakke 1, 2, 3. Vi har en lovgivning nu, som kriminaliserer glorificering af terror. Så det er meget, meget svært at opretholde den illusion, at ytringsfriheden inden for de sidste 10 år heller ikke er blevet begrænset juridisk set. Det er den. Vi har noget, vi skal nå i dag. Der er en taler inde i Billedparken, som rigtig mange her... At kunne tale frit og bevæge sig frit er et hvert menneskes ret i en demokratisk retsstat. Kritikerne mener, at vores friheder er under pres, når samfundet for at bekæmpe kriminalitet og terror overvåger almindelige borgere og sætter grænser for, hvad vi må sige. Altså, vi bygger en masse op omkring overvågning af den enkelte borger. Det kan betyde, at vi begynder på at pålægge os selv alle mulige former for censur. Måske ikke lige dele opslaget på Facebook, måske ikke lige udtrykke sine tanker. Og vi skal huske på, at alle de her data, de bliver bare gemt. Altså, hvis de bare har den store logbog med, hvad alle folk har foretaget sig til enhver tid, så er det jo slut for alt, hvad der hedder kritisk tanke og frihed. En række midler er ligesom blevet mere normaliseret, og vi er måske ikke længere så meget på vagt i forhold til at indføre ting, som vi ikke ville indføre, hvis der ikke var den her terrortrussel. Men man kan sige, at kampen mod terrortruslen er ikke noget, som man kan vinde på, som man vandt 2. verdenskrig. Det er noget, som har været der længe, og som sandsynligvis vil være der de næste mange år.